Så er maden sikret. Yes. Vi venter ved lufthavnen i Moskva. Vi er lige kommet ind i landet. Så er vi endelig kommet til Moskva på vores hotel, Hotel Vega. Kørte bil i 3 timer for at komme her. Inden i byen, vil jeg mærke. Hej. Hej da. Hvad skal vi i morgen? Vi skal ind til centrum. Moskva. Okay. Og der er der palatset. Og der er palatset. Og Kreml. Og hvad det her. Solen skinner her til morgen, og det er smukt vejr. Den første nat i Moskva er overstået. Det er den 7. juli. Hvor er vi henne? Vi er på den røde pladsen. I Moskva. Det er der i Lenins mausoleum i hvert fald, og så Kreml bagom den. Ja. Hernede, det var Statens Historiske Museum. Og hernede, det er Basils Katedral. Og 25, hvad var det der, det var? Spassky's Tower. Det må den der. Spassky's Tower. Det må så være en af de grusomme. Vi er inde i noget, der hedder Gym. Et kæmpe indkøbscenter, hvor kommunisterne i sin tid plejede at have mad- og materialeuddeling. Det er den ukendte soldats krav. Banegården i Moskva. Klokken er 8. Vores tog tager afsted om cirka 1,5 time. Hvad skal man med sådan en? Jamen, det ved jeg. Faldt den ned? Ja. Yes, yes. Ja. Man skulle sove her på hylden, det er faktisk køligst. Godnat. Første kop kaffe og morgenmad på den transsibiriske. Vil du have lov? Ja, tak. Sådan her børster man tænder på toget. Hej, nu vil jeg lige demonstrere
hvordan man går på toilettet og sådan noget her. Jeg har taget WC-rullen med, fordi at herinde er der ingenting. Og I kan se, at der ikke er så meget plads herinde, og her er toilettet. Så tager man på den her pedal, og så falder alt ned der. Og så vasker man hænder her, og så på nogle af vognene, der kan man tørre hænder i det der. Det er vores første stop, mens vi er vågne i hvert fald. Og vi har cirka kørt i 12 timer. Dejligt at komme i det. Ja, det er det. Få lidt sol og frisk luft at stå. Hvert stop, der sælger de lokale mad og slik og alt sådan noget. Og Karoline er dernede for at købe is. Så er vi i spisevognen, hvor vi får varm mad. Og lige nu er det salat og suppe og sådan noget. Spisevognen ligger 7-8 vogne væk fra vores, så vi skulle gå langt for at komme hertil. Barabinsk, 3040 km fra Moskva, så vi er nået over halvvejs til IK, heldigvis. Hvad har du købt på? Jeg tror, det var sådan, at krigsbold eller pastiller, så er det solsikker, frø, tørre. Mm-hmm. Jeg forstod ikke helt, hvad hun sagde. Det her vil smage bedre. Ja, det er jo et navn, vi kender også. Hvad skal vi hen? Det er jo nat. Nu er vi i en by, der hedder Novosibirsk. Sibiriens største by. Der bor 1,5 millioner indbyggere. Karoline og Paul har lige været inde og købt brød. Og nu sidder vi og får aftensmad. Her klokken 10:30 lokal tid.
det ved at blive aften, og så vi skal sove to nætter endnu, inden vi skal første gang i Irkutsk. Endelig kommet til Irkutsk, 5.185 km fra Moskva, næsten fire døgn i toget. Og det vi har glædet os mest til, det er sgu bare at komme i bad og sådan noget. Og så er der aircondition. Det er fantastisk. Ja. Hey, hvor er vi henne? Hvad hedder det? Listvianka? Kommet til den lille landsby Bolsjikoty, eller hvad hulen den hedder, og vi skal lige rundt og kigge lidt. Det er her, vi bor. Det er den vej. Hvis man dykker hånden i Bajkalsøen, så får man et år længere liv. Og hvis man dykker fødderne, så skulle det være fem år. Og hvis man dykker hele kroppen, så er det 25. Så er vi kommet op på fjellet bag Bolsjikoty, den landsby, vi skal sove i nat. Det er Bajkalsøen, man kan se der. Og her har vi landsbyen, vi sover i. Den er ikke så stor, så den er ved at gå ned derovre. Nu er det så blevet aften. Klokken er 10 minutter over 9. Her i dag, den 12. juli. Og vi skal hjem i seng. Hej. Hej. Ja, vi skal sove i nat. Hemma hos mor Peter. Her var så et værelse. Nej, det var det. Her var toaletten. Og så var den dør til her. Der var det et værelse. Men vi har valgt att sova ovanpå istället. Så. Får vi gå upp istället. Det är en jättebra trappa. Oh, här var det varmt. Här ska vi sova sen.
Så er vi på vej tilbage mod Lisvianka efter at have sovet i Bolsjykoti, og fra Lisvianka skal vi køre i bus mod Irkutsk igen. Jeg er nu er vi jo kommet tilbage på hotellet i Kutsk, så vil jeg lige vaske tøj. Så har vi lidt tørt tøj til i morgen, når vi skal køre mod Mongoliet. Mm. Ja, godmorgen. Godmorgen. Hvad er klokken? Cirka klokken 5. Lokaltid. Det er støv, I samler op, ikke? Ja, det er for. Det er bare ikke noget 4-stjernet hotel, det er helt sikkert. Skal vi lige ud i rødstuen? Er der frisk luft derinde? Nej. Ikke alls, faktisk. Hoppas, at det bliver bedre. Bummer, der er fjer over det her. Ja, det er pisse støv. Yes. Så det ikke er så støv. Det falder bare ned med fjer og op med støv. Nej, nu er vi kommet på turen. Så snart kører, kan vi mærke. Nu holder vi Ulan-Ude. Den her... Den her... Okay, nu begynder jeg igen. Nej. Vi har vist kørt i tog i 7-8 timer uden stop. Nu fortsætter vi en eller anden retning mod Mongoliet. Nu drejer vi retning. Vi skifter også lokomotiv til din lokomotiv her. Så kommer der måske røg ind i aircondition. Her i Ulan-Ude holder toget stille i 20 minutter, og så kører det her tog, tog 6, sydpå af den transmongolske jernbane. Det vil sige, at vi forlader egentlig den transsibiriske jernbane og fortsætter mod Mongoliet og Ulan-Bator og grænsebyerne og sådan noget. Så er maden sikret. Yes. Der var ikke franskbrød her, så vi må leve af chips og chokolade og så videre. Customs Declaration form igen, som vi også gjorde, da vi kom ind i landet. Nu er vi kommet til grænsen mellem Rusland og Mongoliet, og der går sure toldvagter rundt og sådan noget. Vi håber, vi har udfyldt alle toldpapirer og sådan noget rigtigt. Men vi er lidt i tvivl alle sammen, fordi vi har jo prøvet det hele i lufthavnen, og der blev de sure på os, fordi at det var udfyldt forkert. Ja, nu er klokken lidt over 8, og vi er i hvert fald ventet en time her. Og der er nok udsigt til mindst 3 timers ventetid nu her ved den russiske side, og så noget over den anden side. Heldigvis er der frisk, kølig vind her. Plus 25 grader. Så inde i kupéen er nok plus 35. Men vi bliver sendt indenfor, så nu sidder vi indenfor og venter. I varme. Det er blevet 36 grader, eller deromkring, mens vi har siddet herinde. Det er tæskevarmt. Nu kører vi over grænsen ind i Mongoliet. Endnu efter 4 timer stop ved den russiske del af grænsen. Så er der vist nok 1,5 timer stop ind i Mongoliet. Og klokken den er faktisk 11 om aftenen. Vi har været der siden klokken 6. Så er vi kommet til Mongoliet, og vi er lige vågnet. Klokken er lidt i 7. Jeg ved, om det er koldt udenfor. Vi er i Mongoliet. Klokken den er 20 minutter over 10 om morgenen, den 15. juli, og vi er på vej ud mod sådan en nationalpark, der ligger lidt uden for Ulan-Bator, hovedstaden. Hvilken tag?
Only one girl. Hey. Hvor er vi henne? Vi er i en nationalpark i Mongoliet. Lite utanför huvudstaden. Vi ska sova här i natt. I en av dem där. Eller komma till. Mm-hmm. Och vi ska sova nästan här i natt. Väldigt färggrant här inne. Lite i sängar. Ja, perfekt. Mm. Og så skal man gå til venstre, har jeg lært meg. Jeg går med ud af rum. Ja. Ja, just det, mændene var til venstre, var det det? Og kvinderne til højre. Har I lagt mærke til, at jeres søn har valgt den rigtige side? Det var bare en tilfældighed, var det ikke det? Jo. Det er bare Pouls seng, jeg prøver at ordne. Hey, take your watches. Yes. Service in Mongolia and train tickets Ulaanbaatar Beijing. Midten af billedet. Vi drikker cola efter vores vandring. Op på berget. Røgne. Ja. Sitter i skuggen og drikker cola. Very good. Nu er vi kommet til den meget smogfyldte Ulaanbaatar, eller Ulaanbaatar, hovedstaden i Mongoliet. Vi er lige tjekket ind på Hotel Dream. På en plads midt i Ulaanbaatar. Det her det er parlamentsbygningen, hvor Genghis Khan han sidder og vogter, kan I se. Okay, vi skal over gaden, men det er jo en lidt farlig sag her i Ulaanbaatar. Vi klarer det på vej. Skal vi i redskab? Nej, jeg vil ikke mere. Iskald. Ja, det er fandme bare koldt vand. Nu forlader vi Mongoliets hovedstad, Ulaanbaatar, og om cirka 30 timer er vi i Beijing i Kina, og det er en rigtig fin vogn. Vi skal køre cirka 12 timer i Mongoliet, inden vi klokken 9 i aften skal til Kinas, kommer ind i Kina og paskontrol og alt det der. Der er stor forskel på kinesiske og russiske tog. Lykstoilet. Rigtig fint toilet. På det kinesiske. Et træsigt, og det er sådan, der lugter godt græs. Og tvål.
Ja, det gør det. På vej til Kina har vi fået kop og skeer og så te, sukker og kaffe, fordi jeg sagde til Karoline, når hun skal have kaffe, så kan hun nok bare få tre i en. Nu er vi lige kommet til Kina, og så skal vi have skiftet hjul på vognene, fordi at den gamle Sovjetunion, de har nogle lidt andre hjul, end resten af verden har. Så vi skal lige løftes op på de der, og så vil vi skifte hjulene på alle 18 vogne, eller hvor mange vi nu er. Jeg er også en så er vi ved at komme lidt ned fra sletterne ned til baglandet i Østkina. Og det er kun cirka 5 timers kørsel tilbage til Beijing. En 300 km eller sådan noget. Og så skal vi ikke køre tog mere. En endnu omgang. Så det er næsten 14 dage i det var varmt på toget. Det bør have været dusje. Ja, præcis. Det bliver dejligt. Og nu går jeg i bad. Der er så fint. Så står vi på Tiananmen Square, den himmelske fredsplads, midt i Beijing i Kina. Hej. Hej, hvor er vi henne? Du kan... Det er et gammelt område. Det er sådan her hytunge, tror jeg godt. Og vi cykler på cykeltaxi. Det er rigtig sjovt. Mm. Vi er i sommerpaladset i Beijing. Den kinesiske mur, lidt uden for Beijing, det er den 20. juli, klokken er 10:30. Så er vi på vej op af den kinesiske mur. I 30 graders varme. Der er mange folk. Sveden gør ondt i øjnene. Prøv at se en udsigt. Karoline er populær igen i dag her. Mega hårdt. Jeg håber, I kan se, sveden bare driver af mig. Mega hårdt. Heldigvis er det blevet et par grader koldere. Hey. Så har vi nået toppen på den kinesiske mur. Den, hvad var det? Var det den 19. i dag? Eller 20. Det er den 20. kan jeg sige. Klokken er 20. dag 12. Skal vi ned? Yes. Ja, ned og købe is. Nu er vi ved minkgravene, og efter at en kejser er død, og så bliver han flyttet fra den forbudte by, vi besøgte i går her ind til minkgravene, til hans sidste opholdssted. Så det her, det er altså en død kejsers sidste palads. Så det her sted, det er altså kun til én kejser.
Hvor er vi henne? Vi er i Peking. Ja. Går rundt i byen lidt grann. Ja. Hvad tykker du? Hvad synes du om byen? Det er jättefint. Ja. Vet du, hvad skal vi nu? Nu skal vi... Vi leter vel efter kaffe egentlig? Ja. Tror jeg. Vi får en Red Theater i Beijing. Vi skal ind og se sådan noget kung fu show, efter vi har fået lidt aftensmad. Så er vi i Temple of Heaven, en park ikke så langt fra, hvor vi bor. Vi rundt i de små gader omkring vores hotel. Og her er flere forskellige lugte, end der er mennesker, for at sige det mildt. Og hvordan folk kan spise på de små spisesteder, er en utrolighed. Sidste aftensmad her i Beijing, inden vi skal hjem i morgen eftermiddag. Så er det blevet den 22. juli. Vi er så småt ved at pakke og gøre os klar til flyveturen hjem mod Danmark igen.